bare vise jer lidt, under hvilken forhold man også skal kunne tåle at fiske under. Altså det yser nu ned. Men vi giver ikke op. I hvert fald ikke endnu. Øste har haft et par hug og en bitte en på en gennemløber. Så ser vi, han er på vej ud efter fluestangen. Så det bliver spændende nu her. Men det regner en lille smule.